har I fulgt mig lidt rundt i nogle af de ting, der fylder i min hverdag. Jeg håber, at I har fået lidt indblik i, hvad det er for en person, der står bag politikken. Jeg vil i hvert fald gøre mit til, at alle de værdier og de holdninger, jeg har, at det bliver en del af Aalborg Kommunes fremtidige politik. Ha' en god aften.